sidde én motor på rammen af traktoren. Og Dennis Juhl kan præstere med den store 52 liter Stølsmann-Weisse. Ja, det var ikke godt. Nej, jeg tager... Tager fint omdrejninger lige, som han lukker gashåndtaget op. Gaskælen, de står vandret, men så mister det lige. Det er bare en højbrik.
bare lige ved, hvad det var for en, han kører. Det må heller lige gå ind. Det er ikke mig, de helt har det med de alle sønner i dag. Prøv så, nu snakker vi om vægtfordeling. De første light modify der er begyndt at bygge den ligesom mini modify. De rykker også chaufføren lige så langt frem. Super klar til Claus Larsen og Truck Power i light modify. Ja, der er i hvert fald ikke et problem med at overføre. Har rigtig højt løftet foran. Hun som godt lige lave en ulyst. Lidt hurtigt her oppe af banen. Det er til at komme til at bunde gang. Men en hund op. Denne. Også en traktor, der kører med to hele motorer. Denne gang er det.
fra 0 til 100, fra 1 til 3, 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 fra 1 til 3. Når man ryger helt derop, men med næsten før, at der er en tipstangerbane på, det gør faktisk, at de kommer ned og tager på banen. Den løfter faktisk lige hjulene lidt væk fra bidet. Så løfter den op. Ja. Altså det man, når man er ude på med alle de der hestekræfter og også laver planen, når det går hen og bliver som det der, så er det altså ikke, så bliver det lige voldsomt nok, når man tænker hold op.
gjorde ikke. Vi har bygget en ny traktor fra bunden af med en ny ramme og helt ny opbygning. Andre bagdæk i forhold til, hvad de er vant til. Fordi stadigvæk skal vi kalde det lidt under indkøring. Der sidder jo de der 3 V8 motorer og racer motorer på omkring et par tusind hestekræfter per styk. Hvis ikke kan lige at hjælpe jeres børn med lige at holde jer på ørerne, det er afgang. Første traktor, det er altid prøvetrækker, hvor dommer og slædemester lige finder ud af, er slædegearingen passende, fordi... Jeg synes, jeg ser tommelfinger op på vores dommer over ved siden. Ja, der står nemlig også et blå flag. Ja, det er fandme godt for øjnene, det her Gators. Sidste lørdag i Brande, der... Det var jo ikke Mio Cup, men der var nogen af de allerstærkeste fra Europa, var også mødt op, bare lige for at teste dagsformen, og det er at hilse at sige, at der var nogle glade teammedlemmer i Team Gators, fordi at de trak det længste på. Lidt anderledes strategi, end de plejer. De plejer altid at sige, at de skal bare have fuld trald, 110% på ydelsen fra indledende træk, og det havde de så holdt lidt igen med sidste lørdag, og gemte så lige de sidste 25% til pull-offen, og at for helvede det virkede. Der sidder to roer med tåremotorer på 27 liter i slagvolumen. Sådan en roer med tåremotor, den har oprindeligt været lagt for eksempel i en sådan Centurion kampvogn inde ved forsvaret. Der er ikke ret meget Centurion over det her. Der er fuldstændig alt er hjemmelavet. Kompressor og metanolindsprøjtning. Ja, så er der sgu parallelparkeret. Jamen, jeg tænker jo, hvis det er parallelparkeret, så holder man stadigvæk samme retning. Det her, det må være en håndbremsvending. Ja, den er fast, som du siger. Ja. Det gik foran en fis med godt nok fuld fart ud af starthuller. Og jeg kan se, at Patrick, han har hjulet på. Ja, I får lige straks en melding, men det lyder lidt som om, at han var... det kan vi jo så ikke se herfra, hvor vi står i... speakervognen, men at han var ud over den hvide kridtstreg i venstre side, og som sagt, han havde også forhjulene noget hårdt drejet til højre, og sikkert været helt op at stå på den højre sidehjulsbrems. Og det plejer som regel også at være sådan, at man kan stå hernede ved 100 meter mærket, og så se under og se bundproppen på den, når den kommer op på banen. Så kunne vi godt tænke os en melding på, om slædegearingen nu er den samme, eller man har gjort det lidt tungere. Højt op med forenden, at jeg tror simpelthen, den går på antitipstængeren bag ved baghjulene, sådan så han lige slipper grebet i banen, og så skal jeg lov for, at den himler op. Så er der nogle omdrejningsbegrænsninger og et eller andet, der så tager over, og det bliver det ikke godt af. På den der række 6, så der er der sådan en lille øje på siden, helt næsten ned i bunden, hvor den der sideplejlstang så er på, og det gør jo så, at den er egentlig afdommeren, der går rundt derude. Kan du ikke lige vende tommelfingeren op eller ned? Er slædegearingen, fortsætter vi, eller er vi i en ny slædegearing? Vi fortsætter med den slædegearing. Nu er alle de der superstandardklasser, vi er vant til at se,
til powerpull andre steder, der hedder det jo to forsøg til pull-off. Samme slædegearing første og andet træk, og så hvis man misser første gang, så har man en chance til. GTP sammenhæng, i deres DM, der har man et forsøg til pull-off. Men hvis nu man har også et mål om, eller man vil gerne have fem traktorer i pull-offen, og selvom der nu kun er tre, der laver fuld pull, så kunne det jo, hvis så de næste under de 100 meter, i hvert fald ned til 90 meter, så hvis man har en træklængde mellem 90 og 100 meter, så er der faktisk stadigvæk mulighed for at komme med i pull-offen, hvis det er den, der har lavet fuld pull i forvejen. Og det er den her mængder. Og det gik jo da, det kunne da være værre jo. Og så er vi på hjemmebane, det var Mads Hansen og Elkan Nettelbøj, der lavede fuld pull. Yes, og pænden faldt ned af hylden, og så skrue lidt, så er vi videre. Ja, men den springer samtidig også ind i luften. Slagvolumen. 52 liter, mine damer her. Det er satan med en flat. Og det der styrken med sådan en radial motor, det er jo, når nu der sidder cylinder og stempler hele vejen rundt, så er det altid et eller andet sted, der tænder. Og derfor bundtrækket, drejningsmomentet, det er simpelthen det, den lever af. Det tager ikke voldsomt mange omdrejninger, men bundtrækket. Og sådan en 9 Seat Altea 1,9 TDI, den har jo sådan, jeg ved ikke, 300 Nm. Går vi op i en lidt større, hvad skal vi sige, vandet. Og der skulle to til at bære flyveren, så det var sgu da meget heldigt jo. Men man siger, at man må ikke helt ned tomgang, fordi så er der simpelthen så meget moment, at krumtappen simpelthen brækker, hvis den kommer helt ned. Helt ned i bund. Men Oil Attic Teamet, de har finpusset, justeret og optimeret nyt brændstofanlæg på den her. Jeg kan se, i forhold til sidste weekend, så har de skiftet, hvor de har sat den udkøring, men det er et rigtig godt træk at se til, i forhold til det, vi har set indtil nu. Så det går helt sikkert den rigtige vej. Skal vi ikke lige? 3, V8, racermotor. Motorblokken er ren aluminium, der er ikke noget vand til. Eller lige låne fra fingre ved naboen, så kommer vi derop af. Så bliver det spændende også at se, hvad Elkær Metalboy hvor langt ud. Nå, Elkær Metalboy, der er sådan set grønt flag. Mads Hansen, så er det afgang. Ja, det var rigtig fin træk. I skal have alle mand, alle folk, der skal hjælpe med plastik. Alle folk, der skal hjælpe med plastik.
Lidt værktøj og lidt forskellige ting lige at komme til køren igen.